Mega godt glæder til, mor. Skal jeg lige holde den? Sådan der. Og ryste den lidt, så kom. Ja, lige præcis. Sådan der. Det må du gerne, ja. Vi vasker bare hænder bagefter. Du bare tager det af med fingrene. Så, så kom det. Ja. Sådan. Der var det. Vil du godt gøre det? Nej, gider du godt tage lidt mere fra mig? Nej, det kan jeg ikke. Okay.